Claro, Castro. Lena Monika Bauhaus. Sie für Bauhaus? Ja. Ich öffne gerne, wenn man will, Dick. Richtig. Ja. Wer ist von der Kahn? Der Guldi. Der Guldi. Moskee. Kann man vorhin in den Puls machen? Nicht in den Puls. Wer ist er vorher? Wurde vorher in Kess. In Kess gegangen? Okay. Wo ist Kess denn hin? Nur begonnen. Was hat er gebraucht? Wovor? Ja, ist geopen. Scary. Hm? Was hat er noch gebraucht? Okay. Joke, ikke det? Hold da op. Åh, gas. Prøv lige at kigge på den anden side. Hej. Ved du, hvor garnet er fra? Det er fra Poppy. Poppy? Ja. Jeg hjælper mig at åbne. I hvor er det? Vi vender mig til. Din mor er ikke hjemme, vel? Nej. Så åbner jeg lige for dig. Mundi. Prøv bare at sætte den her igen. Prøv bare at sætte den op. Så prøv at tage den ud og lægge det foran på bordet. Du kan gerne vise det op til kameraet. Så, til den her, ja, og den her også. Kan du sige, hvad farver det er? Lyserød, lyserød, blå og grå. Og grå. Og lyserød. Hvor er der, hun står herinde? Ja. Hold lige hånden op på siden af dit hoved. Det er så rundt, så rød. Hold lige hånden op på siden af dit hoved, så vi helst tror den er. Det er lige stort som dit hoved. Og gul. Gul. Ja, du kan gerne lide det store her på gulvet. Gul. Hvor? Ah, brun. Hvorfor er det ikke store lidt på bunden? Nej, det gider jeg ikke. Hold da. Men vi kan ikke se dig. Kan du ikke se mig? Ja. Jeg er her, far. Hvordan? Så faldt de ned. Så faldt de ned. Hvad vil du gerne have, mor laver? Jeg vil gerne have, at hun skal lave en gul tissemyre. Gul tissemyre? Ja. Okay. Og så en lyserød sommerfugl til Helene. Ej, det var en god idé. Og så en æderkop med krå. Og mere krå. Og så vil jeg gerne have, at hvor hun vil gerne lave noget godt, som der er godt til hende. Og så spørger jeg om, at der er noget andet. Hvad er der i? Der er så noget andet. Der er slik. Prøv lige at sætte ned på stolen igen, så de kan se det her. Sådan der. Så kan du se, og så skal jeg se, skal jeg sige, hvad der er. Hvad er der? Hvad er det? Det er slik? Det er bolsje? Bolsje? Ja. Er det med i kassen? Et papir. Bare læg den ned.
Så bare sige, at mor har brugt alt for mange penge igen. Alt for mange penge? Ja, mor har brugt alt for mange penge på gørt. Hvor du gået galt på nogle penge? Du, mor, du har brugt for mange penge på garden. Mor, du har brugt for mange penge på garden. Ja, det er rigtigt. Christian, prøv lige at skubbe den til side i garden. Men hvis nu det falder ned? Det må det gerne. Men det lille garden falder ned. Bare så folk kan se dig, så flyt den sådan der. Det er fint. Så klik ind i kameraet her. Så prøv lige at fortælle folk, hvad hedder du? Jeg hedder Christian. Hvor gammel er du? Jeg er født, og jeg skal starte gå ned på pionerne. Ned på pionerne? Ja, det er børnehaven, ikke? Så vil du sige, det var det for i dag. Det var det for i dag. Kan du sige farvel inden den måde? Farvel! Og gå lige husk at sige, husk at følge min mors videoer. Husk at følge min mors videoer.